oplever måske, at forvaring kan anses lige så strengt. Vi er naturligvis også tilfredse med, at det er en enig domsmandsret, som er nået frem til det her resultat. Og vi er naturligvis også meget tilfredse med, at retten har fuld anklagemyndigheden i deres principale påstand, således at der er idømt lovens strengeste straf i den her sag, nemlig fængsel indtil på livstid. Som du selv anfører, usædvanligt, at man får livstid for et drab, og herunder jo især, når man ikke tidligere er straffet for personfarlig kriminalitet. Men det, som jeg tror har været en afgørende for retten, det har jo været, at det er et forberedt og planlagt drab, og at der er begået seksuelle handlinger, altså særdeles grov karakter, mod Kim Wall, mens hun har været i miljøet. Kom med en engelsk, please.